Et smukt blik ned over den smukke by med de mange vandløb, og så springer vi frem i direkte optagelser, og det er fra den 8 km epilog, må vi vel sige, det her frem for prolog, som man normalt kører. 8 km er den over, kaldes godt nok enkeltstart her, hvor det er Sandy Casar, der er afsted. Og vi kan konstatere, at i den samlede stilling, ja, der er der altså 10-3 sekunder mellem Fugt og Montecu. Det er det, der er interessant. Frank Slæk, ligeledes 3 sekunder efter, han så også virkelig også ud til at være godt kørende. Så er der Spærk, han er ingen trussel, 6 sekunder efter. Thor Hushovd skulle heller ikke være nogen trussel umiddelbart på enkeltstarten. Han kan være det, men det er kun 8 km. Her ser vi, hvordan det ser ud. Og så ligger altså Daniel Di Luca, 7. plads, han er 11 sekunder efter, han har det samme af Lance Armstrong. Og det er nok det, der bliver mest interessant om Armstrong. Han kan hente 11 sekunder på Jens Fugt. Ja, det må være duellen her i eftermiddag. Moncuti, som du siger, ikke? Altså, han blev nummer 3 sidste år, men det gjorde han altså på bjergetappen. Han vil næppe være nogen trussel på den her tidskørsel. Det er et opgør mellem Armstrong og Fugt. Bouchard ind. Sidste års vinder. Jens Fugt vandt godt nok enkeltstarten, men samlet vandt Bouchard. Og her ind på Place du Calais, Fabrygge. God tid. Han vil ikke placere ham i top 10, tror jeg. Rik Fabrygge her, han er jo også en specialist i de her meget, meget korte tidskørsler. Vandt prologen i Giro d'Italia for nogle år siden på en tilsvarende længde. Og kan jo også køre korte, hurtige stigninger, som vi så i på bakken VI. Her var Bobby Julik på rampen, men Fabrygge, da han vandt Flèche Wallonne, det var jo på et kanonryg der. Bobby Julik afsted. Også en specialist i det her. Og en mand, der har været væk og virkelig fået en opblomstring, må man sige. Vi har ikke set ham køre så godt, siden han stod på podiet i Tour de France. Den genfødte amerikaner, som Mogens Jacobsen skriver i en stor artikel i Politiken i dag. Eller genopstanden, jeg kan ikke huske ordet, han brugte. Men det er jo altså, han havde sin storhedstid i 1998, har haft nogle holdskifter, som ikke har været heldige for ham. Kørte i stor anonymitet på Deutsche Telekom, men har altså nu fået en helt anden motivation på. Og det er også et spørgsmål om virksomhedskultur igen. Altså, han befinder sig simpelthen godt og velmotiveret på det danske landskab. Sandy Casar hen langs Mørsfloden. Ja, det er jo også noget af det, der har bragt ris i fokus, blandt andet i L'Équipe, som har været meget efter ham, og også andre medier, efter de kørte så demonstrativt både i Middelhavet rundt og i Paris-Nice, og været inde og antyde, at det er et hold, der vist ikke kører helt rent. Og det er typisk noget med ris, der var ovenikøbet en, der udtrykte meget hårdt i det franske fjernsyn, der sagde, at med alt, hvad den mand rør ved, det er vist ikke helt godt. Og det har fået ris til i dag, også i skæret af Kelmes problemer, til at komme med en pressemeddelelse, hvor han tager stor afstand fra alt doping og siger, at vi vil simpelthen ikke konkurrere med nogen, der er dopet. Nej, det er meget klart klar tilkendegivelse, ikke? Altså, lige siden han stiftede holdet, om jeg så må sige, ikke? Der har man haft den her erklærede antidopingpolitik, og pressemeddelelsen, han kommer ud med nu, den er fuldstændig utvetydig. Rytterne har jo så i deres kontrakter, at det ikke overhovedet tolereres på holdet. Men det er jo sådan, ikke, at hvis vi tager Bob Julik som eksempel, ikke, ja, så har han jo aldrig været ude for noget i retning af træning, der ligner det, han har været udsat for på det her hold. Jeg har selv været
med på træningslejr sidste år. Og jeg ved, at nogle italienske kolleger har været på træningslejr med CSC i år. Og de har altså i en stor artikelserie i det store italienske cykelsportsmagasin, der har de jo altså fortalt om, at det her det er fuldstændig barbarisk. Og det er altså metoder, som jo ikke går ud på at træne hårdt. Det går ud på at træne rigtigt. Det er meget varieret træning. Det er jo det, Ries altid har sagt. Han har altid gået ind for intervaltræning og altid haft sit egen træningsprogram, også mens han var hos Telekom. Jeg husker på træningslejre på Mallorca, hvor han tog ud på en bakke og kørte, fordi han mente, det er der, man simpelthen bliver god. Det er på stigningerne. Og så på cykelbanen på Mallorca. Der ligger også noget i valget af folk, ikke? Fordi hvis man tager en mand som Jens Fugt, så har han jo en stor karriere bag sig. Han har jo vundet op mod 30 sejre, 28 tror jeg. Og har vist, at han er en god og alsidig rytter. Han har kørt på... på Crédit Agricole stort set hele sin karriere, og havde brug for en luftforandring simpelthen, ikke? Og der Ries ved, at han kan få noget mere ud af ham. Og Jörg Jaksche er måske det allerbedste eksempel, ikke? Fordi, det største er vel Jalabert. Jo, men der kan man så sige, at Jalabert, han har vundet alt, hvad man kan vinde. Han havde dog ikke en alder på det tidspunkt, hvor han kom til CSC, hvor man kunne sige, at den mand er færdig med at køre cykelløb, selvom det var det, man sagde. Men det er klart altså, at Ries havde en meget motiverende effekt på Jalabert. Men Jaksche er det jo noget andet, fordi Jaksche ligner i virkeligheden Ries selv. På den måde er Jaksche, han har aldrig vundet et professionelt cykelløb i hele sin karriere. Men vi, der har set Tour de France for eksempel i nogle år, har jo set ham meget, meget, meget tydeligt udføre et ufatteligt hjælpearbejde på Onze, da han kørte der. Og Ries og Jaksche kender hinanden fra gamle dage. Han havde jo en kort periode på Telekom, hvor Jaksche var ikke befandt sig særlig godt. Og ved altså, at han hos Ries altså kan dels få nogle andre muligheder for at blive en bedre cykelrytter, men også kan få lov at vinde. Og spørgsmålet er, om Tyler Hamilton kan det. I det her løb, han har 12 sekunder efter Jens Vogt. Og her hammer han ind mod målstregen. Ind i Charleville. Og forløbig bedste tid ser det ud til. Det bliver i hvert fald lige omkring Millers. Han når den ikke. Men holder andenpladsen. Gennemsnitshastighed på 47,857 km i timen. Og fremragende kørt af Tyler Hamilton. Og vel også lidt overraskende. Nej, men han kørte jo. Han blev nummer 6 i det her løb sidste år. Ikke? Og var sådan ligesom CSC-lyspunktet sidste år, efter et tidligt forår, som var gået helt i skud og mudder. Ja, men han har ikke rigtig været oppe endnu, kan man sige. Det skal han heller ikke være. Nej. Så derfor også flot her, men så er det Chabanel. Store nye franske håb. Ja, det er spændende, man lagde op til det allerede sidste år, og her kom den nye store franskmand. Og her er det Floyd Landis, der kommer. Angribende. Ja, han tager anden pladsen fra Tyler Hamilton. Ti sekunder efter David Millar. Sylvain Chabanel. Og vi skifter til et klip ud over Charleville. Michel. Alberto Martinez her, som er en tidligere vinder af det her løb.
Pierre, nummer 21. Og der var fremme i udbruddet på anden etape. Sammen med Slæk og Thor Hushovd. Og her byen, hvor digteren Arthur Rimbaud er født i den lille Rue Thiers nummer 12, hvor der nu er et museum, hvor hans digte er fremlagt. Og især hans største digt, løbet 2, Ivre. Scholz, ind i ny, næstbedste tid. Ikke overraskende er Miller stadig fører. Men det her, det fortæller vel også lidt om, Henrik, hvor vi ser knække ved Møgelsfloden, der, hvor byen blev anlagt, at det er blandt de større, vi skal se. Nu her har vi Gutierrez som næste mand. Det bliver Lance Armstrong. Og så nærmer vi os altså de folk, der skal afgøre det her løb. Petrov. Og Di Luca, det er vel ikke nogen, han har vel ikke rigtig nogen muligheder i det her. Nej, det er altså ikke hans, det er ikke hans yndlingsret. Det er det ikke. Petrov her russer. Meget, meget, meget løfterigt talent i gang. Amatørverdensmester eller 23 verdensmester. Har haft en lidt afdæmpet karriere som professionelt atlet. Han var virkelig en af dem, som man regnede med skulle blive stor meget, meget hurtigt. Det har man ikke blevet. Og her har vi Lance Armstrong. Den femdobbelte Tour de France-vinder. 11 sekunder har han op til Jens Fugt. Fugt, der starter sidst. Alle lidt blød, kan man næsten sige, er afsted med Armstrong. Og her er Bobby Julek på vej ind i bedste tid. Nej, det når han ikke. Men en fremragende tid. Og han tager andenpladsen. 48,4 km i gennemsnit. Understreger i sandhed hans form. Lance Armstrong. Den hurtige pedalering. Og her har vi Di Luca. Daniello Di Luca. Ligeledes 11 sekunder efter Jens Fugt. Det er jo nærmest en sprint eller en spurt over 8 kilometer. Ja, der er ikke meget forfølgelsesløb. Der er ikke noget med at ligge langsomt ud her. Nej. Og disponere sine kræfter, det er fuld håb fra start til slut. Og det er heller ikke en rute, der er særlig teknisk krævende, selvom den ligger i byen. En Armstrong. Og her er Vinokurov. Vinokurov 10 sekunder efter i samlet stilling. Manden med 3 etappesejre i Paris-Nice. Men slået af Jakse i på enkeltstarten der, der var over 14,8 kilometer. Men i dag er altså kun 8. Ça passe vraiment bien. Mais on a passé le premier stage en décembre et tout de suite je connais ça c'est quelque chose de spécial. Bobby Julek. J'ai décidé de continuer avec ma carrière de cyclisme parce que honnêtement, je pense j'ai perdu un peu de passion les dernières 2 3 4 années mais maintenant je sens bien et j'espérais que
Ja, det er sådan lidt underlige halve interviews, vi får. Ja, det er det. Husåd, 9 sekunder har han. Kørte en fremragende anden etape. Ja, det er så spørgsmålet, hvor meget han har solgt ud på det kæmpe arbejde, han lavede på dagens første halve etape. Petrov på vej over stregen. Men langt nede. 23 sekunder dårligere end Miller. Og så fra Karolstein og Markus Berg. Tidligere stor sprinter. Og nu ligger han altså pænt til. Han har 6 sekunder til Jens Vogt. Men alt skulle være i Vogts favør, hvad det angår. Ken Armstrong. Og for Armstrong er altså kun 11 sekunder op til Jens Vogt. Vinokurov med 10 sekunder. Også en duel mellem de to. Kun 1 sekund skiller dem. Og Vinokurov, der kan se sig fraværende ud, når han sidder på cyklerne, men virkelig udfører et kraftfuldt arbejde. Modsat Armstrong. Det er meget svært. Det er meget svært. Det er selvfølgelig altid på en enkelt start, fordi man har ikke noget at sammenligne det med. Det er meget svært at vurdere hans hastighed, ikke, fordi han har den der meget lette pedalering med mange omdrejninger. Der var han lige ved at få gamle damer på stangen. Vinokurov helt roligt. Virkelig elegant. I forhold til den muskuløse Armstrong. Som du var inde på, det har ikke noget med tempoet at gøre. Her har vi Moncoutí. Vi kan bare lige tænke på en mand som Gonchov. Han sad så dårlig stilfuld på en cykel, som man aldrig har set noget lignende. Nej, det... han kunne køre stærkt. Ja, det gør han stadigvæk. Det vi snakker om, som han er død, han kører. Jeg tror, han kører stadigvæk. Helt, det er lige siden, han har været helt fremme. Ja, det er det. Men han sad med det der hump, ligesom en eskortine. Ja. Var Chabanel kører ind mod bedste side, når han heller ikke. Men kan tage... så han... Ud af top 5, holder han sig lige ind i 47,9 km i timen, 9,7 sekunder efter David Miller. Miller, der altså er helt ude af klassementet, men selvfølgelig satser på det her. Det er enkeltstarterne her, hvor solen glimter smukt i Mørsfloden, og Jens Vogt klar til at blive sendt afsted. 3 sekunder har han til Moncoutí. Og han kan køre ud og vinde. Kriterium International for anden gang. Og det er en mand, der vil presse alt ud, hvad han har i sig. Moncoutí burde ikke kunne true ham i den her disciplin. Men han er franskmand. Han er på hjemmebane, det vil have stor betydning for ham at kunne trække en sejr hjemme i Kriterium International, så vil hans sæson stort set være reddet. Man skulle tro, det var Manolo Sainz, der sad bagved i bilen. Jo, man kunne også høre, at Chabanel kom ind før, altså de
fransk cykelsport har det ikke for godt, og Moncoutier her og Chevanel, ikke? Altså det er nogle af dem, ikke, som man håber og tror på, ikke? Så de får altså en ordentlig applaus med på vejen. Armstrong. Nu virkelig ind i sin rytme, i sit glid. Hvor han sluger tiden. Og det er klart, det er, som du var inde på, det er svært på nærbilledet som her, og det vurderer hans hastighed helt præcis, men i hvert fald i forhold til Jens Fogt, der ser det næsten frygtindgydende ud her, Hushovd. 4 kilometer til mål for ham. Jeg skal da også hilse at sige, at han får opmuntringer, eller beskeder. Og her Gutierrez, der kører med bedste tid. Han har muligheden for at slå Miller. Det bliver meget, meget tæt. Han gør det. Han gør det lige nøjagtigt, Gutierrez. Og det er en overraskelse. Gutierrez bedre end Miller. Her på Criterium Internationales epilog. Og Armstrong op at stå og pumpe det sidste ud af benene. Inde i byen nærmer sig Place du Calde. En Armstrong, der kører sig helt ud, også har klart bedste tid. Og han vil slå Gutierrez. Med et par sekunder. Det gør han ikke, nej. Det er helt utroligt. Gutierrez, der var 12 sekunder efter. Fortsat nummer 1. Med et sekund til Armstrong. Og Jens Fogt. Og det er en helt anden stil. Næsten kenguru-agtig stil med de lange ben. Det er en stor dreng. Ja. Han måler 192 centimeter, ikke? Men slank som en mønne. Skærer han sig igennem luftrummet. Og der er ikke så meget råberi bagfra. Altså fra det bilen, hvor Ries sidder. Hushovd. Men meget overraskende, det er jo fremragende kørt af Gutierrez. Gutierrez har lønneragtigt i med Armstrong inden den her afsluttende enkeltstart. Genfugt. Og hele tiden er informeret om tiderne. Og så vi nu går op på vej i mål. Og til en fremragende tid. Men den holder ikke til Gutierrez. Og vi nu går op på en forløbig 6. plads. Han var 9 sekunder efter, da han kørte ud. Og altså nu passeret i samlet, altså i klassementet af Gutierrez. Også Armstrong. Hushovd
Også en fremragende tid. Han har vi slutte, også vi slutte lige omkring de, den tid, som Guterres har. Nu er den snært 6. plads, men 48,1 km i snit. Og Vogt her. Skal han hverken vælte eller punktere? Nej, der skal ikke ske noget som helst med ham. Der er 3 km igen. Og så får den fuld power. Og kan Jens Vogt gøre det her færdigt, så er det i sandhed en stribe. Triumfer i det franske fra CSC. Først Middelhavet rundt ved Jörg Jaxe. Igen Paris-Nice ved Jörg Jaxe. Og så hvis Jens Vogt kan gøre det her færdigt. Guterres af ham. Der var 11 sekunder mellem dem. Dem har han altså at give af. Spærk. Elfte bedste, 12. bedste tid. Ingen podieplads til ham, og så Jens Vogt. Næste mand i mål bliver Slæk, Frank Slæk, der kun har 3 sekunder til Jens Vogt. Og der kan man sige, der er det jo også mand mod mand, der bliver kørt igennem. Der er ikke noget holdkørsel her, der kører de virkelig med, hvad de har. Nej, Frank Slæk, han kører jo for en podieplacering i det her. Ja. Jeg vil også for at vinde det. Han har 3 sekunder. Ja, det har han. Ja, han trækker ikke i bremsen, nej, altså, fordi det er en holdkammerat, der kører i den gule. Det vil også være en meget, meget vanskelig justering med 3 sekunder. Men det er jo altså, Vogt er først og fremmest en tempokører, ikke? Ja. Der er god til at køre opad på mindre stigninger. Men tempokørsel, det er altså det, han kan. Her har vi Frank Slæk. Og han er langt nede. Det er, det koster ham i hvert fald podiepladsen. Men han gjorde til gengæld et fremragende stykke arbejde på de første 90 km i dag. Men det her bringer ham et stykke ned i rækken og sender ham formentlig ud af top 10. Og så Jens Vogt ind på den sidste kilometer. Moncouti på vej mod mål. Og her er Vogt. Så er det Moncouti. Slår ikke Guterres tid. Moncouti havde 9 sekunder til Guterres. De er væk. Guterres op på en øjeblik lige. Altså han fører faktisk i dette øjeblik foran Armstrong. Spørgsmålet er så denne herre, Jens Vogt, om han kan give CSC den tredje store franske sejr. Eller den tredje store sejr i det franske. Ja, det ser godt ud. Jens Vogt på vej mod triumfen. Sekunder her. Det bliver igen lige på sekundet. Guterres har da kørt helt forrygende. Armstrong har også, men Vogt kommer der. Og det bliver en førsteplads. Jens Vogt gør det. Han vinder på splitsekunder. Men han vandt. Og Jens Vogt er hermed samlet vinder af Kriterium International. Hvilken finish. Og mere spændende kunne vi ikke få det, Henrik. Nej, det kunne vi ikke. Det er som om, at den mand, han altid er involveret i snævre afgørelser, da han vandt meget overraskende i 99. Der var det historiens snævreste afgørelse i Kriterium International. Den er lidt sammenlagt meget større nu her, men altså at vinde på 100-del her i enkeltstarten, men at vinde Kriterium International med 2 etapsejre.
Ja, vil jeg nok sige. På samme dag? På samme dag. Det er altså ganske voldsomt imponerende. Og her ser vi, som skrevet står, de 10 første. Gutierrez Miller, altså tredje. Armstrong 3 sekunder efter. En god mand at have bag sig på rekordlisten. I tidskørsel, Hamilton ind på en 10. plads. Husholdt holdt den 7. plads. Og Bobby Julik på en 5. plads. Altså 2 CSC-folk inde blandt de 10 første. På denne enkeltstart. Hvor vi igen kigger ned over den meget smukke by, og så på den meget smukke gule trøje. Og hvis CSC havde et miserabelt forår sidst, så må man sige, at forberedelserne til det her i år og indkøbene ikke mindst, ja, de har i sandhed båret frugt. Oui, c'est vrai. Peut-être je peux ajouter ma sœur. Elle a donné naissance à une petite bébé quelques 3 jours avant, et voilà la deuxième victoire pour elle, pour le petit bébé. Jens, ici vous êtes vraiment chez vous, le Critérium International, vous avez toujours réussi ici. Oui, j'ai toujours adoré cette course, début 99, j'ai fait plusieurs belles performances ici, c'est une course qui m'a toujours fait plaisir. Jens, on a l'impression que l'équipe CSC est imbattable en ce moment. Oui, pour l'instant, ça marche bien pour nous, mais les saisons c'est encore long et on verra plus tard. Merci Jens. Ja, han dedikerer det til, så vidt jeg holder, til sin søsters nyfødte, eller til sin søsters barn. Og, ja. og så siger han det, han siger igen, at det her, det er altså hans løb, det har det altid været, og han er specielt motiveret til det her løb. Og så på spørgsmålet om, at det går godt forholdet, så siger han, at det går forrygende forholdet, men sæsonen er altså stadigvæk lang. Men det kan vi jo så godt sige for ham, at det kan dårligt gå meget bedre, fordi de 3 løb, de har domineret, altså Middelhavet rundt og Paris-Nice og løbet her, Critérium International, det er simpelthen de vigtigste franske etapeløb efter Tour de France. Skal vi se her, der er det David Miller, der kører ind med sin VM-trøje, den må han jo køre i på enkeltstarterne. Og her et blik ud over Place du Calais. Men han sagde også, Fugt, at det var jo altså en fornøjelse at køre på holdet, den måde, de kører på. Jo, det har vi jo kunne se i dag, ikke på enkeltstarten, men på bjergetappen tidligere på dagen, ikke? At det er jo et hold, der har en, hvor den enkelte rytter har, altså, kender sin plads, og de har en indbyrdes forståelse, og de gør efter en plan, og alt fungerer altså på det der. Man har indtryk af, at det også fungerer på, hvad skal vi sige, det sociale plan, på det menneskelige plan, som er en af forudsætningerne også for, at et hold fungerer ordentligt. Og et flot stilstudium af Jens Fugt. Og hver eneste tråd her, hver eneste lille bitte energiudladning er afgørende. Men det er som om, altså, går det godt, så er man også heldig, ikke? Fordi se, hvor cyklen slår under ham der på brostenene, du. Ja. Og det er jo sådan, at der kan koste bare et splitsekund. Jo, men altså nu, han kommer ind i nøjagtig samme tid som Gutierrez, ikke? Og det, nu kan jeg ikke huske, hvor få hundrededele det er, han er hurtigere, ikke? Men han er 12 sekunder bedre end Gutierrez i klassementet. Armstrong slutter på tredjepladsen, 14 sekunder efter, så er Bobby Julik på en fjerdeplads. Og altså 2 mand fra CSC i top 10. Endnu en fremragende præstation. Jens Fugt, vinder af Critérium International. En dag, stor, stor dag for ham og for CSC. Han har vundet 2 etaper, vandt formiddagens 90 km lange etape i det kuperede terræn, og altså også her i eftermiddag. Han får løverne, som vi kender, eller en løve, som vi kender fra Tour de France, kan jublende strække armene i vejret. CSC's 3. sejr denne sæson i det franske 3. store sejr, en kendsgerning. Alle vundet af tyskere. Jörg Jaksse vandt de 2 første middel havde rundt og Paris-Nice, og her kan Jens Fugt trippe ned fra sejrspodiet her i Chaville efter sejr i Critérium International. Og med de ord siger Henrik Juhl Hansen, Jørgen Mader, tak for denne gang.